Ja, hallo? Kigger du ikke lige ind til mig? Der er lige en ting, vi skal snakke om. Men jeg sidder lige midt i den der undskyldning til Tokyo. Så siger vi 5 minutter. Yep. Jeg er kommet til at lave nogle fejl med nogle paller i Bremen. Er det ikke lige noget, du tager dig af? Tag den bare lidt senere. Jeg skal lige ind og snakke med chefen. Det er fint. Ved du hvad, jeg har sådan en dum lille sag fra Silkeborg. Ja, det er mig, der har lavet en åndssvær fejl. Tager du ikke den? Jo. Jeg tager den lige efter frokost. Jeg skal lige ind og snakke med chefen. Det er helt i orden. Tak for det. Hvem har taget de sidste papirklips? Hvem har taget det sidste kaffe? Men det var ikke mig. Det var det da. Men det var ikke mig. Jamen, det er da derfor, du er her. Jeg er her på grund af Silkeborg, jeg er her på grund af Bremen. Jeg er ikke på grund af kaffe, og jeg er ikke på grund af papirklip, vel? Det er han da. Hej. Sæt dig ned. Ja. Der var jo lige noget, vi skulle snakke om. Ja. Hvad? Der er blevet klaget over dig. Klage? Over hvad? Man føler ikke, at du er syndebuk nok. Syndebuk nok? Jeg har da lige brændt samtlige broer i Tokyo. Jeg er ikke lige omkring Tokyo. Bremen. Jeg har lige fået Bremen og Silkeborg. Nej, det er heller ikke dem. Det er kaffen. Kaffen? Ja, og papirklipsene. Hvad? Jamen, det er da ikke det, jeg er ansat til. Jamen, det kan jeg sgu da ikke nå. Jeg bliver nødt til at prioritere. Er det ikke bedre, at jeg tager mig af Bremen end kaffen? Jo, absolut. Hvad gør vi ved det? Kunne man forestille sig, at man ansatte en syndebuk mere? Altså bare til kaffe og papirklips. Hvem har taget den sidste kaffe? Jeg tror, det er hende den nye. Der er heller ikke flere papirklips. Det er også hende.